Alt det, I har lyst til. Så har jeg kun at ønske en god tur og pas på jer selv derude. Det gør han lige om lidt. Det er klart. Wow! Så løber de over. Er der sådan en grin? Det ved jeg ikke, Mads. Bang, bang, bang! Ej, så det godt ud, hva'? Det ser sjovt ud. Det var lige på en traktor, så kører det ned. Så i stedet for hvide streg, så er det Kan I se hende derude? Ej, det er svært at se. Og hun løber derovre. Hvor? Over traktoren nu. Ja, jeg kan se hende. Selvom jeg havde ørerne lukket, så godt jeg kunne, så fik jeg stadig chok. Er hun der får våde fødder, hva'? Ja, det fik mor. Og med hundene, de kan høre 10 gange. Det må være synd for hundene. Og den, der går helt døren, det kan man ikke. Du går længere.